Yes. Okay, medier og politik, de hænger jo meget sammen med, hvordan medierne påvirker politikken, der bliver ført, og politikken, den er jo også bare generelt vigtig for medierne, fordi medierne skriver og viser meget omkring politik. Og ja, man kan se det i verden over, hvordan det hænger sammen, specielt i USA, der er det meget vigtigt med, medierne og politik. Der fører de jo reklamekampagner og så videre i tv'et og i aviser og så videre. Så der ser man også, hvordan det er forskelligt fra f.eks. Danmark og USA. Og hvis vi kigger på figur 1, som der bliver vist her, så kan vi se, hvordan vi har medierne her, som der er lidt gråfarvet, og så har vi politikerne med regering og Folketinget, og så har vi vælgerne og befolkningen her. Og hvis vi kigger på de linjer, der ikke er stiplet, det viser, hvordan de kan påvirke hinanden meget mere i forhold til dem, der er stiplet, fordi de viser, at der er påvirkning i begrænset omfang. Og medierne, hvis vi kigger på det mellem politikerne og medierne, så mediernes rolle i det her tilfælde, det er det, som vagthunde, de skal holde øje med politikerne, og medialiseringen, den sker også mellem medierne og medierne påvirker politikerne ved hjælp af medialisering. Og kigger mellem politikerne og medierne, så sker der også politisk kommunikation, som er, hvordan politikerne har en strategi med f.eks. spin, framing og priming i forskellige sager. Og så har vi også medierne og vælgerne befolkningen, og medierne påvirker befolkningen ved hjælp af at tage forskellige nyheder ud og bruge forskellige former for politisk kommunikation og start med priming og spin. For eksempel hvordan de kigger på en bestemt sag, for eksempel forskellen mellem BT og politikken, det er, at BT de ser det på den ene synsvinkel, mens politikken ser det på en anden synsvinkel. Og hvordan vælgerne og befolkningen, påvirker medierne i begrænset omfang, det er, de kan bestemme, hvilke nyheder, der bliver bragt frem i medierne, hvad vi som læsere gerne vil læse og høre om. Så hvis vi gider at høre miljø, jamen, så kommer det heller ikke frem i medierne. Og vælgerne og befolkningen, de påvirker også politikerne, med hvem vi stemmer om, og ved hjælp af meningsmålinger. Men meningsmålinger, det sker selvfølgelig igennem medierne. Så man kan sige, at medierne, det er sådan en mellemting mellem politikerne og befolkningen, og det er dem, der fører beskeder videre fra vælgerne og befolkningen til politikerne, og omvendt også mellem politikerne og vælgerne og befolkningen. Og alt det her, det er jo kommunikation mellem vælgerne og befolkningen og politikerne. Men der sker også, kommunikation mellem politikerne, for eksempel i Folketinget, der bliver sat en politisk dagsorden. Og en dagsorden, det er, når man har en liste over nogle emner, man gerne vil have taget op og diskuteret, for eksempel i Folketinget. Og partierne, de kæmper konstant om at få den politiske dagsorden, fordi så kan de få de emner op, hvor de ved, at der kan de vinde på. Og hvis de kan få de emner op og diskuteret, og så få dem ud i medierne til befolkningen, så tæller det også godt for deres sag. Og så også inden for politisk kommunikation, så er der også politiske diskurser, og det er, når man har en bestemt sag, så har man også en bestemt holdning, eller argument, eller påstand, som der sætter, denne bestemte sag i en bestemt sammenhæng, så man som, befolkning og læser osv. kan forstå det. Men hvis vi lige hurtigt går tilbage til dagsordenen, så er der, figur 8.2, så ser man også, hvordan at vi har befolkningens dagsorden hernede, og den politiske dagsorden her, og mediernes dagsorden. Og befolkningens dagsorden, den påvirker meget den politiske dagsorden. Fordi at hvis vi gerne vil høre noget omkring miljø og så videre, så er det jo også det, der bliver diskuteret inde i Folketinget og på Christiansborg. Og så hvis det bliver diskuteret inde på Christiansborg, så går det så videre til mediernes dagsorden, som er, hvad de bringer frem af historier og nyheder. Og det går så videre til befolkningen, så vi hører igen omkring, miljø. Og det der er blevet diskuteret, og det er vi jo selvfølgelig glade for, og så vil vi gerne måske høre mere om det, eller høre om indvandrere. Og det går så videre til at påvirke den politiske dagsorden igen. Og det er så, hvordan dagsordenen den fungerer med de 3 dagsordener. Okay, inden for diskurser er der 2 begreber, nemlig priming og framing. Priming er, hvor en politiker så smart begynder at komme med udtalelser om et emne, som politikeren gerne vil have, kommer ind i det politiske dagsorden. Og så framing er, hvor
eller er den måde, en politiker får vinklet sagen på. Og inden for det er der 2 forskellige måder, man kan frame på, og det er positivt og negativt. Hvor negativt er, hvor kunne for eksempel være, at indvandrerne laver ballade i hele Danmark, og den positive framing kunne være, at indvandrerne gør, at der er mere arbejdskraft i Danmark. Og at spænde, det er en måde, politikerne drejer et emne til fordel for sig selv. Og det, at politikerne kommer i medierne, viser, at de er meget aktive og engagerede. Og så findes der også flere måder, man kan spænde på. Den offensive spænd, det er, hvor det sker, når politikerne brænder for at komme i medierne, og derfor er meget opsøgende over for medierne. Og den defensive spænding finder sted, når politikerne prøver at undgå medierne. Og det kunne for eksempel være, når det er, politikerne har en tabersag, eller er involveret i sådan en offentlig skandale, ligesom med Helle Thorning-Schmidt og hendes mand, om det, der havde noget med skal at gøre. Og det kunne resultere i, at politikerne så mistede deres stemmer i det næste valgkampe. Og så er der også noget, der hedder proaktiv og reaktiv spænd, og det er måder, man håndterer sager og historier på, der er på det politiske dagsorden. Og proaktiv spænd, det sker, proaktiv spænd, det sker, når politikerne allerede får at vide, at der kører en historie om den, som er negativ, før den egentlig kommer i offentligheden. Og reaktiv spænd, det er den måde, politikerne så håndterer en historie på, som allerede er kommet ud i offentligheden. Og en typisk måde, politikerne godt kunne spænde på, det var, at de timede, hvornår en historie skulle komme i medierne, og så fik kontaktet medierne på de rigtige tidspunkter. Og i de danske partier, så er det meget normalt at spænde, og partierne er også meget gode til at få rådgivning fra spændedokterne, som så rådgiver dem til, hvordan man skal spænde rigtigt i forhold til partiledernes interesser. Figur 3 viser, hvilke typer partierne har hentet, eller hvordan partierne har hentet professionel rådgivning under valgkampen i 2005, om hvordan de sådan skulle spænde. For eksempel kan vi se, at Socialdemokraterne, de har hentet rådgivning fra reklamebureauer, der står der Kvantitative målinger, fokusgrupper og ekstern kommunikationsrådgivning. Det samme har Dansk Folkeparti, hvorimod Enhedslisten har hentet rådgivning fra reklamebureauer. Hvordan fanden går det? Det er sådan. Okay. Figur 8.4 viser, hvilken rolle og hvilke opgaver medierne bør udføre i det politiske system inden for det moderne demokrati. Den civilform, det er, hvor at medierne har mulighed for at deltage i de forskellige. Okay, jeg mente, at medierne giver mulighed for at deltage, så befolkningen kan komme med deres synspunkter inden for bestemte sager. Og så giver de mulighed for, at der er balance mellem de politiske sager. Og mobiliseret igen, det er, hvor medierne giver informationer gennem nyheder og andre metoder, og derved øger den politiske interesse og deltagelse. Og vakuum, det er, hvor medierne giver objektiv dækning af sager ud fra politisk arbejde, og ligesom vakuum over, at de laverstående borgere ikke bliver at for eksempel statsministeren ikke misbruger, eller hvordan skal jeg sige, at statsministeren for eksempel ikke misbruger magten. Jo. Har jeg flere? Ja. Nej. Medialisering af måden mediernes nyhedskriterier og arbejdsformer presser politikerne, så indholdet af kommunikationsformen også bliver bestemt af medierne. Nyhedskriterierne er det, der
Nej. Når nyhedskriterierne er de træk, der er ved en begivenhed, som gør, at den kan blive til en nyhed. Det gælder de gældende for medialiseringerne er, hvor for eksempel medierne forenkler, det vil sige, at det kræver, at politikerne for eksempel kan svare enkelt og forståeligt på de meget komplicerede spørgsmål, som medierne stiller, fordi at medierne har en meget begrænset sendetid og spalteplads. Og det sikrer også, at modtageren forstår begivenhederne. Og for eksempel medierne lægger også vægt på identifikationsfaktoren, det vil sige, at de højstatuspersoner, som for eksempel statsministeren og præsidenter, favoriseres i medierne i de forskellige begivenheder. Medierne polariserer og vægter sensationer højt. Sager, som er præget af konflikter og uenigheder, har lettere ved at komme i medierne, end de mere kedsommelige sager, der i sidste ende kan være mere væsentlige at høre eller se i medierne. De politikere, der er gode til at formulere sig og ikke frygter et slags slagsmål for åben skærm, har også let ved at komme i medierne. Det samme vil de mest usædvanlige og overraskende begivenheder med negativ betydning, altså sensationer, også komme i mediernes overskrifter som højstående politikers sex uden for ægteskab. Inden for tv-mediet gælder det også, at der skal være mulighed for at få gode billeder og historier ind. Historier, der kan fortælles eller fremlægges på kort tid. TV-medierne skal også helst sende direkte fra det sted, begivenheder foregår, altså at de så sender live.